Max, skynd dig nu lidt, vi har ikke meget tid. Mor, jeg skal lige have et stykke til, jeg er så sulten. Undskyld. Men det gør da ikke noget. Jeg kan tage et andet stykke. Nej, ikke tale om. Jo, hvis så. Jeg bryder mig som ikke særlig om sardin. Jeg kan slet ikke fordrage sardin. Jeg tager et stykke med leverpostej. Det er 2 øre billigere, så det er en form i finansoperation. Jamen, så tager jeg sardin. Mange tak. Ingen forsinkelse. Gud! Jamen, hvad er det dog, mor? Jeg har glemt min taske på færgen. Jamen, mor, den ligger der på næsen af dig. Det gør den også. Jeg fik sådan en hjertebank. Mor, du er så nervøs. Ja, jeg sidder jo hele tiden og tænker på, hvordan det skal gå din stakkels far, mens vi er væk. Mor, han har da Stine til at passe på sig. Ja, hun er gudskelov en tro og politisk hjælp. Jeg har også tænkt på at forhøje hendes løn med 2 kroner om måneden, så hun kommer op på 10 kroner. Der kommer nogen rejsen i Tommeløv. Nej. Nej, vi... Ferdinand. Skal du absolut forstyrre mig, når jeg sidder her med regnskab? Jeg kommer til forskellige resultater hver gang. Hvad vil du? Jeg vil bare spørge, hvorfor du altid slider så store huller på knæene? Du spørger mig, hvorfor min hårdrøvede hustru? Fordi en stakkels teaterdirektør altid er på knæene. Nu har jeg lige gjort kassen op for i går aftes. Hvad tror du, det har indbragt os at spille Kong Lear, en af den dramatiske litteraturs perler i Løgstør? 27 kroner og 19 øre i underskud. Det er ikke til at drive teater på den måde. Jeg har også sagt, at det er alt for tidligt at begynde sæsonen. Det gælder jo netop om at komme, før publikum er sæsontræt. Ja, Kong Lear vist også et alt for alvorligt stykke i sommertiden. Ikke på den måde, vi spiller det. Er der nogen, der ved, hvor de unge er? De unge? Det er som om de andre var mumier. Ja, de er vist længere fremme i toget. Vi vil ikke have nogen herind. Du har nok aldrig været på den nemme Grabo før. Det er hans mindste sag. Hold op! Hold op, du gerne. Hold op! Ja, hvad er det? Vi vil ikke have nogen herind. Nej, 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 nej. Men det ordner jeg. Sæt dig. Sådan. Dup jer. Det er en af de åndsfærer fra Milfart.